centimeter magnesiumstrømmen i, og lægger en glasplade over, så de kan fange lufteren derinde, og så tænde ild til det bagefter. Break. Jeg filmer nu. Ja, jeg følger med. Nå, nej, du skal ikke nu. Først tænde den, når den stopper med at boble. Start filmen nu. Nu ønsker nu. Puff! Ja. Nu tager vi resten af alt det, der blev opløst, og hælder det ned i en porcelæn. Nu hælder vi så resten af magnesiumstrimlerne i glasset. Og det begynder at ryge og boble. Ja, vi har ikke færdig. Jeg skal se til det her. Det er godt. Der er gang i den. Vi skal nok... den bliver pænt varm, jeg tænker, vi den her næste lige. Men det har vi med mig. Ja. Jeg tror, Signe sidder med. Jeg tror, at vi begynder på den her i, så det bliver fokuseret syreneutraliseret. Det skulle være nok. Jeg tror, jeg filmer dit fede dyr. Hvad siger du? Bare stop. Og nu er syren så, nu kan den ikke opløse mere af de der, hvad fanden var det hed? Med Magnesiumstykker. Så nu hælder vi den over i en anden holder for at måle pH-værdien og sortere magnesiumstrænderne fra. Ja, nej, bare filmer du stadig? Den er rimelig hot, den der. Den vil helt sikkert godt. På dine fingre. Velkommen i klubben. Når jeg er bare forældre. Ja, jeg er lige sådan. Vi har nu sorteret, så vi kun har det neutraliserede syre her, og vi har en lille smule syre tilbage her, og det prøver vi lige at måle. Og det bliver lidt rødt-agtigt, ligesom der, og det er den neutraliserede og bliver helt Jeg får hurtigt grøn. grøn! Yeah! Nu skal jeg optage.